Jamen velkommen til jer alle sammen derude. Det her det er programmet, som hedder Kien, og det er programmet, der handler om folks fritidshobby. Og der findes jo tonsvis af fritidshobby, så derfor sidder du derude og tænker, jamen altså, hvorfor kommer der aldrig noget i fjernsynet om min fritidshobby? Ja, så kan du faktisk skrive til mig på jarensnabelag.dk, og ja, så kan det jo faktisk godt være, at du kommer med i programmet her. I dag, ja, der skal vi have fat i noget, hvor man kan sige, der er en god lyd, en speciel lyd, og man skal måske også være lidt kvik på fingrene. Og jamen altså, det er måske noget, som er lidt specielt. Det er ikke så meget, man ser af det, kan man sige. Og hvad det er, jeg mener, ja, det kan du se på skærmen her. Hold op. Ja, det er jo det der med at spille stilguitar. Og det er jo noget en specielt instrument, kan man roligt sige. Og jeg har jo en herre her i studiet i dag, og han er helt vildt dygtig til det, og han går rigtig meget op i. Så velkommen til dig, Torben Kok. Tusind tak. Du startede jo faktisk ikke med stilguitar i sin tid. Hvis vi skruer tiden godt og grundigt tilbage, ja, så var det faktisk en mandolin, du startede med at spille på. Ja. Hvorfor begyndte du på det? Ja, det kan jeg ikke forklare dig på, hvorfor jeg gjorde, men det var sådan det, der var derhjemme. Og jeg har det gamle instrument, det er fra min bedstefars tid. Ja, hvis du lige løfter den op, så kan vi se. Og hvad hedder det? Den har ikke været brugt i 65 år. Nå, okay. Men det er godt minde, jo. Men det var starten på det hele. Ja, okay. Det var noget med, at din mor og far, de gik faktisk rigtig meget op i, fordi de selv spillede instrumenter, ikke? Ja. Så gik de faktisk også rigtig meget op i, at du skulle lære at spille på et instrument. Ja. Hvorfor tror du, det betød så meget for dem? Var det kun fordi, de selv havde det som hobby? Eller, ja, eller hvad? Jeg tror, at de ligesom har fundet glæden ved at spille. Der er stor glæde ved at spille. Mm-hmm. Og derfor så ansætter de en spillelærer til at spille violin. Mm-hmm. Og det der med noder der, det har ikke altid været min stærk side. Så når jeg har hørt sangene en eller to gange, så kunne jeg spille dem ugen af. Og så kan jeg huske, at han sagde til mig, ja, det er rigtig fint, det du spiller, men det er jo ikke efter noderne. Nej, men du lærte alligevel af noder, ikke? Ja, jo. Ja, ja. Jo. Men du var lynhurtig til at spille, ja, efter gehør. Ja, ja, det er, ja. Og det er vel også en form for talent, er det ikke det? Jo, det er det. Ja. Helt sikkert. Men så var det jo også, at den 15. januar 1976, der fik du faktisk din allerførste stilguitar. Ja, det gjorde jeg. Altså, hvordan var det at have ønsket det så lang tid, og så stå med den i hænderne? Ja, det stammer jo helt tilbage fra. Min mor og far havde cykelforretning, radioforretning, og der var en masse CD'er, LP'er, ja, som jeg hørte. Og der var der en lyd på, som jeg ikke kunne definere, fordi det var ikke en guitar. Det var ikke en guitarlyd, det var en anden lyd. Og så begyndte jeg så at spille guitar af, da Thomas Steele han kom frem. Og, og da så vi kommer til 76 der, så var det dagen efter min fødselsdag, vi var i Aalborg. Ja. Og der står instrumentet lige inde ved musikhandleren. Ja, det er jo den, du havde brændt, altså, ja, ønsket dig så lang tid. Ja, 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 ja. Men der var jo faktisk noget med, at selvom du ønskede den så meget, så var der også noget økonomisk i det. Det var svært at få råd sådan en, fordi det var mega dyr. Ja, dengang kostede den faktisk, var det 3200 kroner? Den kostede 3200, ja, ja. Og du har jo faktisk gemt kvarteringene derfor, ja, som minde, ja, fordi det var rigtig, rigtig mange penge. Ja, det var. Men det var noget med, at du havde egentlig ikke sådan rigtig råd til det, vel? Nej. Men så på grund af din kone, som du har været gift, ja, med i efterhånden, hvor mange år? Ja, vi har været gift i 51 år. 51 år, det er jo flot i sig selv, kan man sige. Også. Ja. Hun var åbenbart en kvinde, som tænkte rigtig meget på dig. Det gjorde hun. Fordi, hvad var det præcis, der skete? Jamen, der skete jo det, at hun, efter jeg havde fået stilgitaren, og der følger jeg mange andre ting med, end bare lige instrumentet. Der er volumepedal, der er forstærker, og der er mange andre ting. Mm-hmm. Og der allierer hun sig med en amerikaner, og får noget hjem over fra den forretning, hvor man handlede med. Den der man handlede med i USA, ja, for at få tingene herover. Og det tog jo 3 måneder til den ene vej, og 3 måneder den anden vej. Men hun sparer op af sin husholdningspenge, så hun købte en volumepedal, og jeg husker, at den i 78
Det kostede 675 kroner. Det er mange penge. Det var mange penge. Ja, ja. Og inden den tid, der havde jeg en kammerat, som var radiotekniker, og han havde et logaritmisk skydepotentiometer, hvor så jeg havde to stykker træ, som jeg lavede, hvor jeg så lavede en volumepedal af. Ja. Ja. Man kan sige, at du havde i hvert fald din kones opbakning. Det må man sige, ja. Ja, så det var jo, det var godt. Det var fantastisk. Hvis man ligesom skal ind på forskellen fra en almindelig guitar og sådan en stilgitar her, altså, der er en stor forskel i lyd, ikke? Jo, der er meget stor forskel i lyden, og der, den eneste sammenligningsgrundlag, det er for så strengene, der er det samme som på en almindelig guitar. Så jeg har så 2x10 strenge på den her. Og hvad hedder det? Det som man ser i dag, der er mange guitarister, der gør, de står og bender deres streng, altså vrider i strengene, ikke også? Ja. Og det er i og for sig det, at jeg har 9 pedaler i fødderne, og så har jeg så 7 pedaler heroppe i knæene. Okay, ja. Jeg ved ikke, om man kan se dem. Det kan man nok ikke lige helt her på skærmen. Det, men at de er med til, at nogle af dem hæver en halv tone, eller en hel tone, eller halvanden tone, og nogle sænker også forskellige intervaller. Ja, ja. Og det er så med til, at hvor at man kan skifte akkorder og tonarter og... Det er et utroligt vanskeligt instrument at spille på. Jeg tænker også lidt på, når det ligger ned. Altså, ja. Der skal der også lidt en speciel teknik til at spille på det, og det er måske det, der gør det, er så svært, eller hvad? Det, der gør det, er så svært, det er den højre hånd her, for nu har jeg ikke lige... Men der sidder sådan nogle piks her på, og sådan en tommelpiks, der vender den vej der. Ja. Og når man får dem på, så mister du simpelthen følelsen. No. I dine fingre. Ja. Og det gør, at du har ingen følelse med, hvad du griber i. Nej, okay. Jeg har set nogle af dem, som kommer til undervisning, som de har siddet og spillet uden piks, og så er det jo i og for sig gået. Så nogenlunde er fint. Ja. Og så har jeg sagt, tag nu værktøjer på, og så er de helt lost. Ja. Fuldstændig. Så er ingen følelse med det længere. Nej, det er det ikke. Nej. Så den hånd her, samtidig med at huske, hvad der er, der sker. Det er i og for sig det allervanskeligste. Du er jo faktisk også på en liste over, hvad var det, verdens bedste i det her. Det er meget taknemmelig for at være med på den, fordi jeg er ikke verdens bedste. Men du er blandt dem alligevel, ikke? Jo, altså... Over den liste, der er lavet i hvert fald. Den liste, der er lavet derovre fra Bruce Sumstick, som laver den her guitar her. Det her er det ypperste... Nu er han holdt op med at producere, han er blevet for gammel. Men det var det ypperste, man kunne købe, indtil han holdt op. Ja. Så er der selvfølgelig nogle andre, der tager over. Ja, ja. Der er også noget med, at man skal justere de her strenge. Det er det jo som regel med guitar. De skal justeres. Ja. Er det fuldstændig det samme med sådan en stilgitar som en normal guitar? Ja, men det som er problemet med, der er lidt med en guitar også, fordi at en af strengene, den er også lidt tempereret og stemt. Klaver er også tempereret og stemt. Og det vil sige, at når det er tempereret og stemt, så kan det ikke rigtig stemme. No. Det stemmer ikke 100%. Okay. Og der har jeg så en tuner, hvor temperaturerne ligger i. Okay. Fordi at den første G-streng, den kan stemme 440, og den syvende, den kan stemme 438. Ja, okay. Så det er sådan små intervaller. Men det, som var mit store... mit store problem i starten, det var, at jeg hele tiden, i stedet for i og for sig at spille mig, så stemte jeg mig. Okay. Og det var jo omsonst, for den kunne jo ikke stemme. Nej, det er også rigtigt. Så der på et tidspunkt, så lærer jeg så, at det, som man gør, det er, at man har spillestol i den her hånd her. Og det ruller man en lille smule med. Og så, det ligesom, så bliver der lidt vibrato på en eller anden art. Og det gør, at det lyder rigtig flot. Okay. Og hvad hedder det? Og så gør det, at det snyder ører. Ja, ja. Ja. For det, at det ikke stemmer rigtigt. Ja. Er det ikke også noget andet vedligeholdelse for sådan en? Det er ikke kun det der med at stemme. Altså, det er et instrument, når man køber de her dyre guitarer. Der findes guitarer, du kan købe for omkring 15.000 kroner eller sådan et eller andet. De er rigtig fine at starte på. Ja. Men når først man kommer, eller også med dem, der er det meget vigtigt, at det her nikketøj hernede her, at det bliver smurt. Og lige sådan nedenunder, der er en masse mekanik nedenunder, og det skal smøres det hele. Og hvis man sørger for at holde det godt smurt,
så holder det livslangt. Ja, okay. Så går det også som små, ikke? Det gør. Du har faktisk haft omkring 6-7 af de her stilgitarer i dit liv. Er det 6 eller er det 7? Jeg tror, det er 7. Det er 7? Ja. Okay. Er det simpelthen bare fordi, at en var ikke godt nok, eller skulle du bare prøve de forskellige modeller, eller hvad? Hvorfor altså, skulle du have så mange? Det var jo det, at i 76, det var jo ikke så nemt at få tingene frem og tilbage fra USA. Nej. Og jeg husker på et tidspunkt, jeg tror det var i 78, der var dollaren helt oppe i over 12 kroner. Ja, det er rigtigt. Og hvad hedder det? Og da, den første guitar, jeg købte, det var sådan en svensk bygget AVH. Og den havde jeg så tre, dem havde jeg tre af. Mm-hmm. Og så sker der det, at er der en af mine venner, som har forbindelse med noget i England. Og der køber jeg så en Bennett-guitar over, og den havde jeg i mange år. Og så sker det her i, jeg tror det var i 2000, der er der min gode ven Henning Kok, vi er ikke i familie, men vi har det samme, lidt det samme efternavn. Han ringer til mig og siger, at han har en amerikansk bygget Carter, om ikke det var noget for mig. Og så kunne du ikke lade være? Nej, det var svært. Ja. Og så var man jo omkring konen igen. Ja, hun har meget, hun skal have sagt, hende konen der. Ja, det har hun rigtigt. Ja. Men så er du jo heldig med, at hun bakker op om det jo. Helt sikkert. Ja. Og der køber jeg så den Carter, og som jeg havde, den havde til 2005. Mm. For på det tidspunkt, hvor at jeg bestiller de her samstils, der er der halvanden års ventetid. Okay. Det er lang tid, faktisk. Det er meget lang tid. Ja, det må man sige. Og den her, den er specielt bygget til mig. Mm. Ikke sådan, at der ikke er andre, der ikke kan spille på den, men jeg har bestemt, hvad for nogle strenge og hvad for nogle toner de forskellige pedaler skal. Der er nogle standardopsætninger, og den her, det er en Buddy Emmons opsætning. Mm. Der er nogle af de her Jimmy Day opsætning, det er lidt med noget andet. Det har noget med, hvor henne pedalerne sidder i forhold til. Ja. Det bliver det lidt teknisk. Ja, nu bliver det teknisk, og det skal vi ikke så meget ind på. Men hvad hedder det? Så det skrev jeg over til ham, hvordan jeg gerne vil have det. Og så havde han så selvfølgelig nogle videreudvikling af det, som jeg fortalte ham. Ja. Og det er så blevet til det, som står her. Ja, og det, der står her, det er faktisk en rigtig, rigtig dyr en. Den er specielt lavet, og den koster 65.000 kroner. Ja, det er oppe i den stil, når de kommer her til Danmark. Ja. Det er altså godt nok mange penge. Ja. Der skal altså lige hives lidt op af baglommen der. Det var jeg to af. Der var der to af, og ja, det må man nok sige. Hvad er det med, når du er ude at spille, ikke også? Altså, folks reaktion på den her stilgitar frem for de almindelige guitarer, som man er vant til at se? Ja, folk de er begejstrede. Og de er begejstrede lige frem? Ja, det er det. De er skal de lige op og spørge dig bagefter, eller hvad, omkring det her instrument? Ja, altså her til, så kommer folk op og hører efter, og jeg husker, at jeg spillede i et orkester, hvor der var en tilskuer, der kom hen til mig og sagde, ved du hvad, det er det flotteste, jeg nogensinde har hørt. Du skal have 50 kroner. Så fik du lige lidt lampenge med derfra også. Det var forsanger, han ikke så glad ved. Nej, okay. Ja. Det er jo en credit, ikke? Ja. Helt sikkert. Men jeg tænker lidt på, nu har du jo været uheldig for mange, mange år siden, og faktisk mistet dit ene øje. Ja. Så du har jo glasøje. Kan det påvirke, når du skal spille, at man kun ser med et øje? Frem for, hvis du nu havde de begge øjne, du kunne se med. Ja, det er svært, for jeg kan jo ikke ligesom omstille det til, at jeg har to øjne igen. Nej. Men jeg tror, det har noget at sige, for det har jeg noget at sige med, hvordan at min afstand ned til, der ligger noget bånd her ovenpå, jeg ved ikke, om man kan se det. Ja. Og det er der, man holder sit spillestol for at spille rent. Mm-hmm. Og det er klart, at der skal jeg have, der har jeg måske nok en anden måde at kigge på. Ja. Så det kan godt påvirke det lidt. Det kan godt påvirke det, ja. Men hvis du nu sidder nogen ser derude, og de ikke ved, hvordan sådan et glasøje ser ud, så har du faktisk taget en med til jer for seerne derude i dag. Ja. Så den kunne vi jo godt lige, lige vise dem, hvordan sådan et vaskeægte glasøje det ser ud. Nu er du godt nok ved at pakke den ud der, men det er jo lidt noget specielt noget. Og det er jo også noget, man kan lave lidt sjov ud af. For eksempel, hvis du nu skal holde øje med nogen, så kan du altid lige lægge øjet, og så gå din vej, så holder du stadig øje med dem. Jeg lavede sådan en overlevelseskuffert til min kammerat, som var ansat i hjemmeværende. Okay. Og der havde jeg lavet sådan en stang sådan med sådan to øjne på, som han kunne stikke oven over skyttegraven. Ah, okay. Ja.
Men jeg ved ikke, det er simpelthen, jeg troede faktisk, det var sådan en helt rund bold. Nej. Det er det ikke. Det er hul indeni. Hul indeni, ja. Og det har sådan nogle fasoner, jeg ved ikke, om man kan se det. Nej, men, det, men det, svært, er, men... det har noget med at gøre, at der er muskler, som gør, at jeg kan bevæge det øje noget. Ja. Men og hvis ikke, at det havde den form, så kunne jeg ikke bevæge øjet. Nej. Okay, så det er jo måske også noget med, at de første glasøje, det er jo sådan nogle runde nogen, og så er det blevet udviklet senere hen, ikke? De første glasøje, jeg fik, de var lavet ud af et stykke reagensglas. Nå. Der lavede han dem, mens jeg så på dem. Okay. I dag, der har de en kasse, hvor der måske, eller flere kasser, hvor der måske ligger 200 øjne eller ja. Et eller andet. Ja. Og det er fordi, at de er lavet derhjemmefra, sådan at der går mindre tid med at lave tingene. Okay, ja. Jamen, så fik vi da lige lidt at vide omkring glasøjer også. Ja. Men ved du hvad, du har faktisk spillet i over 160 forskellige bands og forsanger, har du spillet med, ikke også? Jo. Altså, det er jo ikke ret mange mennesker, der kan sige, at de spiller med Nej. Så meget, altså Nej. Så mange mennesker. Jeg er også utroligt taknemmelig for, at jeg har fået lov til det. Ja, altså dit liv, det må være fyldt med oplevelser. Jamen, det er det også. Ja. Altså, jeg mistede mit arbejde uretmæssigt som tjenestemand i 1976. Mm. Og det var en meget grim periode. Og det bevirkede så, at jeg ikke rigtig kunne ligesom have nogen til at bestemme over mig, fordi jeg rent psykisk var jeg slået i stykker. Yeah. Jeg fik så tjenestemandspension, og så gik der jo så i 78... Ja. Yeah. Nej, det passer ikke. Det var... Nu, i 1996 mistede jeg mit arbejde som tjenestemand. Ja. Og i 1998-99 spiller jeg med Lisa Per. Okay, ja. Og det holder jeg så op med på et tidspunkt, fordi hvis jeg skulle gøre en karriere for mig selv, så var det... For jeg var jo oppe i årene på det tidspunkt. Ja, hvor gammel er du i dag, for eksempel? Ja, jeg er 72 på Du er 72, ja. Jeg er 73 i januar. Ja, ja. Så hvis jeg skulle ligesom gøre nogle forhåbninger om at få nogle karriere, inden man skulle ud med rollatoren, så var det så. Så var det bare nu? Ja. Ja. Og efter 98, der havde jeg spillet med mere end 160 forskellige bands og sangere. Det er godt nok mange. Ja, og det har så været her selvfølgelig i Danmark, Norge, Sverige, Tyskland, Holland, Irland, Færøerne og USA. Altså, du er simpelthen rejst rundt? Ja, det har jeg. Ja, altså det er jo nærmest en helt lang ferie, du har haft der på mange år. Det var noget af en uddannelse, du kom med der. Du har i hvert fald fået set rigtig meget. Jeg går også ud fra, at du har haft lidt ferie ind imellem os. Ja, det har jeg. Ja. Og så igen, så er det jo kun på grund af ens kone, hun har været med. Ja, altså hendes... Nå ja, hun har været med overalt. Nej, hun er aldrig med. Nå, hun er aldrig med? Hun er aldrig med. Hun sidder derhjemme. Hun sidder bare trofast og venter på, at du kommer hjem. Det gør hun, Det må jeg godt nok sige. Ja. Det er stort. Det må man sige. Det er stort. Det er måske ikke så mange, der vil gøre det. Nej. Så du er en heldig mand. Ja. Da du spillede i USA, der spillede du med fire forskellige bands. Det gjorde jeg, ja. Hvad er det at spille med de her bands i USA? Er der noget forskel på det, end når du har spillet rundt omkring? Nej, det var det jo så ikke. Nej. Vi skulle spille i den største festligholdelse af skandinavisk indvandring til USA. Hmm. Den blev festligholdt i Minot, North Dakota. Ja. Og der var vi inviteret over at spille, og der havde vi så samlet et amerikansk band, som vi så spillede i den samme hal, som Charlie Pride han spillede i. Oh, ja. Og der, vi spiste jo sammen med hans musikere og sådan noget, og ligesådan Mel Tallis, som spillede i den store hal med 12.000 tilskuere til os hans musikere. Så der fik vi nogle fine venner i de dage der. Ja. Og inden at det gik på, der var der så rodeo i den samme store sal, hvor jeg også spillede i det der rodeo-orkester. Ja. Og det er lidt det samme, som når man ser ishockey her i Danmark. No. Hvor at når der ikke foregår noget på banen, så er der musik på. Okay. Og så snart at der sker noget nede i rodeoen, så holder det hele. Okay. Altså musikken. Så på den måde, så var det bare, at der blev råbt Eric, som var tonarten, E-tonarten. Eller en anden navn på, hvad tonart vi spillede i. Og så spillede man kun i den kort så lang tid, fordi at det var jo kun...
ja, det var måske 10 sekunder eller 15 sekunder, at der ikke var noget nede på scenen. Ja. Eller på rodeoen. Så det har været et stort show, kan man roligt sige, underholdning. Det var fantastisk. Ja, det ja. Var det. Men hvad er så det mest fantastiske, du faktisk oplevede den tid i USA, hvor du spillede med de her bands? Ja, er der noget, der sådan har skilt sig ud, som du altid ville huske? Altså det, som jeg altid ville huske, det var vores tur fra Minot, efter vi havde været deroppe der. Vi fik alt stillet til rådighed, biler og det hele. Og hold da op. Ja, ja, det var helt vildt. Ja. Men derfra der tager vi så til Dallas. Og der er sikkert en masse seere, som kan huske, at Dallas har gået i fjernsynet. Ja, det er rigtigt. Og den historie, den er lavet over en familie, der hedder Cunningham. Mm-hmm. Og den familie, det var jo Ewings-familien. Og Tom, som jeg var sammen med, han er, så vidt jeg ved, så var han J.R.'s søn. Nå, okay. Og ja. Hvad hedder det? Det var ikke dem, der ejede South Fork. Nej. De ejede en anden ranch. Ja. Men på et tidspunkt bliver South Fork så dyr og skal leje, så de er nødt til at flytte til Toms fars ranch, som vi besøgte også. Okay. Og kigge på de marker, hvor de har optaget alt det der. Ja, ja, det var en oplevelse. Ja, det var en stor oplevelse. Var han så lige så stor en bandit, som ham J.R. der? Tom her var meget speciel. Okay. hans morgenmad, og det var klokken 11 om formiddagen, at den bestod af de der M&M peanuts. Nå, okay. og så noget mælk, han havde sådan noget langtidsholdbar mælk, som var i fryseren, som han så tog op i køleskabet, så det der tog op, det drak han så. Nå. Jo, Tom, han var en sød fyr, men han var meget speciel. Men han var ikke god til at vælge noget sund morgenmad. Nej, det kan man ikke sige. Nej. Men du er faktisk, du spiller jo i et band nu også, ikke? Ja, det har du sagt, det er dit sidste band, du spiller i. Det er det sidste band, jeg selv laver. Ja, okay. Og det hedder T-Rooster Band. Okay, og hvad er det for et band, hvis du ligesom skal beskrive det? Jamen, det er vel et af Danmarks allerbedste country bands. Ja, selvfølgelig. Vi er syv mand. Syv mand? Syv mand. Hold da op. Og hvad hedder det? Det er med både klaver, altså piano og violin, fiddle og pedal steel guitar og to fantastisk dygtige guitarister, som spiller helt vidunderligt. Ja. Og så har vi så en forsanger, og en mandlig og en kvindelig forsanger. Mm-hmm. Og T-Rooster Band, jamen, hvordan har du fået det navn så? Ja, det er jo det. Ja, det er lige det. Det er jo det. Men det betyder bare Torben Kok. Nå, okay. ja. Har du så hovedrollen i den her, det band her? Altså, hvor du ligesom træder lidt frem med din flotte stilgitar? Altså, det er klart, at lyden fra stilgitaren betyder jo noget. Ja. Og hvad hedder det? Også det, at jeg ved, at jeg har en kanon lyd på den. Mm-hmm. Jeg er god til at spille på den. Ja, det må du jo næsten være, hvis du står på den liste, der. Og det er ikke for at prale eller sådan noget. Det har ikke noget med det at gøre. Nej. Men altså, det er klart, at jeg har spillet på den i over 40 år. Ja. Og det er klart, at de første begyndervanskeligheder, de er ligesom overstået. Det er det i hvert fald på 40 år, kan man sige. Ja. Så jeg har, der kommer mennesker, ja, der kommer sågar en fra Irland og får undervisning. Nå. No. Og så har jeg så lidt her fra Danmark også, der kommer. Ja. Så du går også meget ud af det der undervisning? Ja. Så de ved godt, hvis de skal have en, der er professionel i sådan en stilgitar, så er det altså dig, de skal komme til? Ja. Der kan også være andre, altså. Der er andre end mig, der spiller stilgitar i Danmark. Men det er jo ikke så mange, vel? Nej, det er det ikke. For det er jo lidt utraditionelt. Det er meget utraditionelt. Ja. Men hvor meget tid bruger du så på det der med at undervise, for eksempel i ugen andre mennesker? Det er nok et par timer. Et par timer? Ja, der kommer mange gange en om onsdagen. Ja. Og så... Men hvad er det så for en aldersgruppe, der lærer at spille på sådan en stilgitar? Det er imod en mennesker. Det er modne mennesker. Ja, men for jeg kunne ikke forestille mig, at det er de unge, vel? Nej. Altså, jeg har jo også mennesker, som jeg har serviceret guitar til, som ligger i 40-årsalderen. Måske endda helt ned i 29. Okay, ja. Så hvad hedder det? Det er lidt spredt, men det er mest dem på den mere modne alder, som ser på det.
Der er også noget med, at du servicerer lidt andres guitar, ja, hvis de har brug for det. Ja. Altså, jeg spiller jo af til nede i Mariehaven. Ja. Og den lille Morten, som står over til højre, den stilgitter, han har, det er en, jeg har købt til ham. Okay. Og da så jeg var dernede og spillede på et tidspunkt, så kunne jeg se, at den passede slet ikke til ham. Nå, hvordan kunne du se det? Ja, det kunne jeg se, at for hans Morten er ikke så stor som mig. Nej. Og det kunne jeg se på højden, hvordan han sad på ved den. Ja. Og så var han nede og sidde ved den her, og så viste sig i den her højde her, at det var den. Og den fik jeg så lavet med indstillede ben og en hel masse tjavs. Hvad er hans feedback så for det, efter han har spillet Jamen, på den bagefter? Jamen, han var jo lykkelig. Ja. Han var jo lykkelig, da jeg kom med det der. Ja. Okay. Og det er også sådan, at jeg justerer det med hensyn til strengen og sådan noget, hvordan, hvis der er noget, der ikke kører rigtigt. Mm. Så ja. Der er også noget med, at du har jo faktisk spillet på mange andre guitarer. Det har jo ikke kun været stilgitaren, Nej. Men du har også prøvet at spille. Men er du lige så god til det så? Nej. For det er jo lige noget helt andet, jo. Nej, det kan du roligt svare til. Ja, det var jeg ikke. Nej. Altså, det var en helt anden måde, man spillede på. Da jeg får den her guitar i 76, eller den første stilgitar, ja. Der holder jeg op med at spille guitar. Ja. Okay. Og hvad hedder det? Og der hælder jeg mig fuldstændig. Ja. Det instrument der. Ja. Okay. Men jeg spillede en hederlig guitar, det gjorde jeg. Ja, ja. Men det var en helt anden måde at spille guitar på, end man gør i dag. Nå, okay. Ja. Fordi i dag kan du jo gå ind på internettet og finde alt det, du vil om spilbåden den ene eller anden slags guitar, ikke også? Ja. Og det havde vi ikke dengang. Nej, det var noget helt andet. Ja. Lige her til falderæbet, så kan jeg jo sige, at du har jo 7 forstærkere, som du bruger. Ja, det har jeg. Ja. Og Torben, sådan lige lynkort, hvad siger fremtiden? For dig? Jamen, den siger, at det helbredet bestemmer, hvornår jeg holder op. Okay, ja. Men Torben Kok, du skal have tusind tak, fordi du medvirker her med et program. I hvert fald, det har været en fornøjelse at sætte sig lidt ind i den her stilgitars verden, kan man roligt sige. Ja, så tak for det. Selv tak. Og til alle jer fantastiske seere, du. Jamen, I ved jo udmærket godt, at jeg er tilbage på jeres skærm i næste uge igen. Samme tid, samme sted. Så derfor, så må I holde jer munter, og skulle I nu måske begynde at interessere jer for et nyt instrument, så kunne det jo være, at I skulle til at spille stilgitar, hvem ved. Men vi ses. Hej så længe. Nå, Tom, det gik jo godt. Ja, det var udmærket. Jeg plejer jo altid at give et godt råd her til sidst. Ja, det er jeg da spændt på. Ja, og nu tænker jeg lidt på, når du er optræder, ikke? Hvis du nu forestiller, at du skal have så fat sådan en masse slipse, der skal lige sættes på her, det hænger ned her, ikke? Og det er flotte med alle mulige farver og mønster, ikke? Det kan se godt ud, ikke? Ja, ja. Så skal du have sådan en grøn hat på med nogle fjedre. Det vil også gøre dig sådan, du vil skælde dig ud. Ja, helt sikkert. Ikke? Og folk får mere fokus på dig, når du er ude at spille, ikke? Ja, det er du ret i. Så det skal du simpelthen starte med. Jamen, prøv lige at høre, det vil jeg da lige tage til mig. Ja, det synes jeg. Og skal jeg har lige købt en hat ned på Malta. Det, ja. Ja, det, og det vil passe fint til det der. Så kan det ikke være bedre. Skal vi ikke skåle for det? Jo, skål. The colors of the rainbow. So pretty in the skies, also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They really say, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more than I ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.